Vi er samlet her de næste 24 timer til Stafet for livet. Det er et døgn, hvor vi mindes og ærer dem, vi har mistet til kræft, og giver håb og støtte til dem, der kæmper mod sygdommen lige nu. Jeg har været utrolig heldig. Jeg er jo helt kræftfri i dag, og jeg håber med min historie, jeg kan være med til at sprede noget håb derude til dem, der kæmper. Kræften har været mit livs største modstander, og virkelig det dummeste svin, jeg nogensinde har mødt. Jeg vandt heldigvis 1-0, selvom jeg ikke bryder mig om at bruge det ord, at jeg vandt. Moster Birgit, morfar, Søren, de taber. Betyder det så, at de kæmpede mindre end mig? Nej vel. Den lede kræft havde bare alt for godt fat i dem. Rikke, kan du komme herop og tælle? Er fighterne så helt klar nu efter en rigtig god runde? Godt, Rikke. Det er svært det der 5 og så ned. 5, 4, 3, 2, 1, kør på! Nej, den er allerede så nummer 2. Så sker der det, at jeg bare lige skal op og have fjernet den her knude, jeg har fået på halsen. Og lang historie kort finder de ud af, at der er kræft i. Og der kan jeg også godt fortælle jer, at der sætter jeg mig ned og skriver i den her bog, eller skriver i de her sider. Altså, okay, jeg har fundet ud af, hvad livet handler om. Det handler ikke om at præstere og være den bedste. Det handler faktisk om at være taknemmelig. Så er der her. Vi skal aflevere posen her, og så får vi sand og stearin, 2 stearinlys. Okay. Det kan være. Det er godt nok. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies. And I'm not proud of my address in the torn up town, no postcode AMV. But every song is like gold teeth, grey goose tripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel rooms. We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We aren't caught up in your love affair, and we'll never be royals, royals. It don't run in our blood. Det er da godt.
Dagen har jo gået over al forventning. Vejret betyder jo meget, selvom det ikke er det, vi er samlet for. Men der har været en stor tilgang af nogen, der er kommet altså på åbent hold i løbet af dagen, så vi er oppe på næsten 900 deltagere. Der har ingen problemer været. Der var lidt mindre. Nogen, der vil bo i telt der, hvor de boede sidste år, de har fået rettet ind, sådan at de sover og har deres telt der, hvor de skal have det. Så det er gået godt. Maden har været fin, kaffen har været fin, vejret har været fin. Stemning, humør og glæde. Vi tænder lys. Vi tænder håb for dem, der kæmper. Vi tænder lys for dem, vi savner. Vi tænder lys, fordi lyset er stærkt, og håbet har magt. Lyset er et symbol på liv. Lyset er et symbol på håbet, på troen på, at der er lys i mørke, lys i kampen, lys i sorgen. Lyset er et symbol på varmen. Varmen mellem os. Lyset er et symbol på omsorg, på kærlighed. Meningen består i at glæde sig over hver ny dag, man får givet. Kampen må bestå i at være nærværende over for hinanden. Ikke hænge sig i bagateller, men se muligheder. Se glæderne. Forsøg at skabe gode og håbgivende dage for os selv og vores nærmeste og for andre i verden, der har behov for hjælp, godhed og medmennesker.